Begge hånd der. Øj, det er lækkert. Og så sæt din ben lige op. Det er over til venstre. Kom så. Ja da. Og så cross over. Jeg kan ikke koncentrere mig på at filme og gå på, hvad han laver. Sådan. Ja, det er godt det der. Indtil. Woo! Den bliver jeg nødt til at prøve den.